Så er det blevet onsdag den 15. maj 2019. Vi er igen klar med 22 heat for Skærbæk Motorklub, og det er i gruppe 2, Danmarksturneringen for 50cc kører. Og lad det være sagt med det samme, der bliver virkelig kørt helt fantastisk i den her afdeling. Jeg når ikke gruppe 3 i dag, onsdag den 15. Og det hænger sammen med, at Bender og jeg, vi skal til Grandlys Speedway Arena i eftermiddag. Der skal køres Metal Speedway League imellem Esbjerg Vikings og Region Varde Elitesport. Og det er bestemt en match, som vi glæder os til at komme ned at se. Men her startede heat nummer 1. Der har vi rød Markus Kaxe, blå Caroline Nørgaard, hvid Tobias Andersen og gul Lukas Andersen. Og jeg gør lige opmærksom på, at vi bruger altså ikke alle mellemnavn. Det er af nemhedshensyn. Det håber jeg, at I vil tilgive os. Men det er som sagt heat nummer 1, og så i gruppe 2. Og der har vi i rød hjelm Markus Kaxe, der ligger i front. Anden plads i hvid Tobias Andersen. Og 3 Caroline Nørgaard i blå. Og 4 Lukas Andersen i gul. Og det er jo sådan, at de kører altså parvis, det vil sige blå og rød og hvid og gul. Og der er det klart, der er jo mulighed for at etablere sig i de her såkaldte nok så berømte 5-1'er. Det betyder, at de giver altså 5 point til vinderne. Altså eksempelvis kommer rød og blå ind, som vinder af et heat. Ja, så får de altså 5 point. 3 point for førstepladsen, 2 point for andenpladsen. Og så bliver det kun 1 point til det andet hold. Og det er klart, dem der formår at køre de her 5-1'er hjem, de kan jo altså hurtigt score nogle point. Og her har vi så, altså heat-sejren i heat nummer 1, den gik til rød Markus Kaxe. Anden heat her. Rød Benjamin Holm. Blå Agnes Nielsen. Hvid Max Heihede og gul Victor Speicher, eller Speicher. Og der er det Max og Victor i hvid og gul, der har lagt sig i front. Og det er klart, det er jo den her mulighed, som jeg omtalte før, der giver mulighed for at score 5 point på bekostning af rød og blå, der så kun får 1 point. Det kan hurtigt blive til nogle point, og i Metal Speedway League-afdelingen, der kan jeg godt betro jer, der jagter de 500cc-kørende de her 5-1'ere. Og jeg har oplevet ikke for mindre end cirka omkring 2 uger siden, da lavede Region Varde 4 5-1'ere imod Esbjerg Vikings. Og det er klart, det er en enorm fordel for Region Varde at score så mange 5-1'ere i en match. Og det er klart, at Esbjerg Vikings, de må drage hjem med et kæmpe nederlag i baglommen. Det er hård ved moralen. Men det er stadigvæk, som det siges her, hvid Max Pejhede, der ligger i front, og gul Victor Speicher på andenpladsen, og så kommer rød og blå Benjamin Holm og Agnes Nielsen ind på henholdsvis 3. og 4. pladsen, når de kommer i mål. Og så har vi her heat nummer 3. Der har vi i hvid Mikkel Christiansen og gul Nikolaj Koppersen. Og der er jo ikke nogen at konkurrere med, så de er under alle omstændigheder sikret 5 point i den her match, eller undskyld, i det her heat. Eftersom der ikke er nogen modstandere, så henter de jo henholdsvis 3 for førstepladsen og 2 for andenpladsen. Og det er klart, det er en åbenbar fordel, og de kører jo i fin stil, det må man bestemt sige. Så de er jo begge to sikret en formidabel flot sejr her i heat nummer 3. Og så kører de ud på sidste omgang. Og der er jo ikke så meget at sige, fordi der er jo ikke nogen konkurrenter. Og de kører jo som sådan heller ikke imod hinanden. De kører jo med hinanden. Og det er klart, det er jo noget nemmere, end når de har et par konkurrenter,
i hælene, eller måske kørende foran sig. Og så kommer de her ind på målstregen og kører mål med de 5 point i behold. Og så har vi her hit nummer 4. Der har vi rød Thea Jørgensen, i blå Justin Capitan, og i hvid Markus Kaxe, og i gul Caroline Nørgaard. Og der er det jo et af de her slags spredte hit. Thea Jørgensen, hun har lagt sig i front, og hun er en lille hård fighter, der kører ganske udmærket. Hun har en fantastisk evne til at starte, og det spiller en meget stor rolle i Speedway. På anden pladsen, der har vi i hvid Markus Kaxe. Og Thea og Markus er jo ikke på samme hold. De er på hver deres hold. Og det er klart, det er selvfølgelig et handicap. Men ja, sådan er det. Og Thea i rød, hun er jo jagtet, som det kan ses, af Markus Kaxe i hvid. Og det er jo virkelig altså et slagsmål, der kan udvikle sig. Men stadigvæk er det Thea, der ligger i front, men hun skal vogte sig, for Markus Kaxe, han ligger lige bagved i hvid. Men det bliver her en sikker heatsejr til Thea. Anden plads Markus Kaxe, tredje plads Caroline Nørgaard og blå Justin Capitan på fjerde pladsen. Og således endte heat nummer 4. Heat nummer 5. Der har vi Tobias Andersen i rød. Vi har i gul Lukas Andersen, i blå hvid Benjamin Holm, i hvid og gul Agnes Nielsen. Og der er det igen rød Tobias Andersen, der er lagt sig i front, men på anden pladsen, der har vi i gul Agnes Nielsen. Og det er klart, det er jo heller ikke den traditionelle 5-1'er, der her er tale om. Altså Tobias, han ligger på førstepladsen. Og hans kollega Lukas ligger desværre på tredjepladsen. Og så ligger Agnes Nielsen i gul på andenpladsen. Og så Benjamin Holm i hvid på fjerdepladsen. Det er den stilling, der er gældende her og nu. Men det er stadigvæk i rød Tobias Andersen, der havde erhvervet sig førstepladsen. Og han har godt nok fået slået sig et ordentligt hul. Og det er et af de situationer, der stiller nogle store krav til mig. Fordi hvem skal jeg nu holde mit kamera på? Hvis jeg holder på Tobias, så får jeg jo ikke filmet Lukas, Benjamin og Agnes. Og derfor prøver jeg på at veksle, således at jeg det ene øjeblik, så filmer jeg Tobias, og det næste øjeblik, så filmer jeg Lukas, Benjamin og Agnes. Men hvis der nu sker noget i den modsatte ende af banen, så ser jeg det desværre ikke, fordi jeg holder mit kamera det forkerte sted. Og det er en af den slags ting, der sker, når et heat bliver så langt, som det var her i heat nummer 5. Men en sikker heatsejr til Tobias Andersen. Anden plads Agnes Nielsen, tredje plads Lukas Andersen og hvid Benjamin Holm på fjerde pladsen. Heat nummer 6. Rød Max Pejhede og blå Victor Speaker. Og igen, ja, der er jo ikke så meget at spille om. De er også sikkert 5 point i det her heat, da der ikke er nogen konkurrenter. Og de behøver jo som sådan heller ikke jagte hinanden, fordi det tjener jo ikke noget formål. Så de kan jo som sådan bare køre for hyggen og morskabens skyld, og de er jo sikret de 5 point, uanset hvordan og hvorledes de kører. Det handler jo stort set mest af alt om at komme godt i mål. Og det ser jo også ud til at lykkes. De har allerede lagt en fin strategi, og den ser bestemt ud til at lykkes. Men Max i rød, han har godt nok fået slået sig et gevaldigt fint hul i forhold til Victor Speaker i blå. Det betyder ikke noget, men det er klart, at Max han viser hans kørestyrke ved at fyre den af, til trods for, at der ikke er nogen konkurrenter at køre imod, men det er jo lige meget. Det er jo også godt nok at teste sig selv, som Max han gør her. Og han kommer ind her i flot stil på en fin førsteplads. Og så kommer Victor Speaker ind her på en fin andenplads. Sikker heatsejr i heat nummer 6. Heat nummer 7. Rød Thea Jørgensen. Blå Justin Capitan. Hvid Mikkel Christiansen og gul Nikolaj Koppersen. Og der er det igen Thea, der har lagt sig i front. Altså det er blandt andet Theas formidable starter, der hjælper hende på vej. Hun er utrolig dygtig til at starte. Og det kan man jo se, det har bestemt en stor fordel. Og så ligger på
andenpladsen i blå Justin Capitan indtil videre. Og med den placering er der udsigt til, at Thea og Justin har udsigt til en 5-1'er. Med mindre naturligvis, at det lykkes Nikolaj Koppersen i gul eller hvid Mikkel Christiansen at nå op imellem Thea og Justin. Og så der vi smadrer muligheden for at få den der 5-1'er. Men det ser bestemt ikke ud til, at det lykkes. Der er meget fin afstand til, at hun ligger på en utrolig sikker førsteplads, og Justin ligger på en fin andenplads. Så chancen for, at de to bagvedliggende, Mikkel og Nikolaj, kan gøre noget ved det, de er ikke ret store. I Metal Speedway League, der er en af de mest foretrukne ting, modstanderne kan gøre, når et hold ligger sig i en 5 meter, det er at komme op imellem blå og rød. For der smadrer man muligheden for at erhverve de 5 point. Men det kræver altså lidt snuhed, og så er det nogle fantastiske køreegenskaber. Men sikker heat-sejr her til Thea Jørgensen i heat nummer 7. Anden plads, eller snuder røvet, heat nummer 8. Rød Markus Kraxe, blå Karoline Nørgaard, hvid Benjamin Holm og gul Agnes Nielsen. Og der er det rød og blå Markus Kraxe og Karoline Nørgaard, der har lagt sig i en såkaldt 5-1'er. Det vil sige, den er ikke helt sikker endnu. Karoline, hun skal lige komme forbi, hvad hun var på vej til her. Der er hun ved at indtage andenpladsen. Og så bliver den her såkaldte 5-1'er for Markus og Karoline etableret. Nu kommer Karoline her og har fået sig anbragt på andenpladsen. Og på den måde er der så adgang til de 5 point, mens Benjamin Holm på tredjepladsen i hvid, og Agnes Nielsen i gul på fjerdepladsen desværre må nøjes med 1 point. Men der er også god spredning på det her heat. Og der har jeg jo bestemt, som jeg fortalte før, altså nogle vanskeligheder, fordi hvem skal jeg nu vælge at holde kameraet på? Men jeg prøver som sagt at veksle imellem forenden og bagenden på sådan et heat. Men her kører Markus Kraxe over målstregen i heat nummer 8, som sikker vinder. Og her kommer Karoline, og så kommer bagefter Benjamin på tredjepladsen og Agnes på fjerdepladsen. Det var heat nummer 8. Og så gik starten her på heat nummer 9. Og der har vi i rød Max Pejhede. Vi har i blå Victor Speaker, hvid Tobias Andersen og gul Lukas Andersen. Og der ligger Max Pejhede i rød på førstepladsen, og hvid Tobias Andersen på andenpladsen, og blå Victor Speaker på tredjepladsen, og gul Lukas Andersen på fjerdepladsen. Og det er også en af de situationer, hvor det altså ikke lykkes at få etableret den såkaldte 5-1'er, og det betyder, at Max han er værd 3 point. Og Victor Speaker i blå. Ville have erhvervet 2 point, hvis han var kommet op. Men da han ligger på en tredjeplads, så får han kun 1 point. Og hvid Tobias Andersen, han ligger på en andenplads. Og gul Lukas Andersen, han ligger på en fjerdeplads. Men indtil videre, der er det Max Pejhede, der ligger på førstepladsen i heat nummer 9. Og han kører her i mål som sikker heatvinder. Og så kommer i hvid Tobias Andersen, og i blå Victor Speaker og gul Lukas Andersen ind som nummer 4. Og det er jo således slut på heat nummer 9. Heat nummer 10, der har vi i hvid Thea Jørgensen og i gul Justin Capitan. Og det er jo igen en af de situationer, hvor Justin og Thea kan køre næsten som det passer dem. Fordi de skal ikke tage hensyn til nogen overhovedet. De er helt alene på banen, og de erhverver sig jo 5 point, uanset næsten hvordan, og hvorledes de vender og drejer sig. Jo selvfølgelig, altså hvis en af dem vælter, så er det klart, at så får de ikke 5 point. Men ellers er de sikkert de 5 point, hvis de kommer i mål. Og der kan man jo se til, at hun kommer her i fin stil, og gul Justin Capitan, han kommer lige her bagved. Og de kører jo i en formidabel fin stil. Så der er ikke nogen som helst tvivl om, at de vil komme i mål som vinder af heat nummer 10.
Og prøv så at lægge mærke til den fantastiske kørestil, som Thea hun anvender. Når hun kører på midten på langbanen, så sidder hun sådan rimelig på midten af PV'eren. Men når hun skal igennem svingene, så sætter hun sig ligesom bagud for at få noget mere tryk på baghjulet. Eller undskyld, det er jo omvendt. Ja, det er omvendt, at i svingen sætter man på midten, og på langsiden der sidder man langt bagud for at få maksimalt tryk på baghjulet, og dermed fremadsdrift. Hit nummer 11. Rød Mikkel Christiansen. Blå Nikolaj Kaspersen. Hvid Markus Kaxe og gul Caroline Nørgaard. Og der er det igen Markus Kaxe og Caroline, der er lagt sig i en såkaldt 5 meter. Det vil sige, det er, den er ikke etableret endnu. Fordi Caroline, hun skal rent faktisk overhale både Mikkel Christiansen i rød og Nikolaj Koppersen i blå. Og det må vi jo så se, om det lykkes for Caroline. Hun kommer her i fin stil, og nu hun overhale Mikkel Christiansen i rød, og så ligger hun an til at skal overhale Nikolaj Koppersen. Det er jo præmissen, hvis det skal lykkes Caroline at komme op, således at hun og hendes køremakker, de kan lægge sig i en såkaldt 5 meter. Og prøv lige at se der, hvordan Caroline hun ligger an til en flot overgang, og den skete faktisk lige her. Og på den måde, der bringer hun sig så op på anden pladsen, og så er Markus og Caroline altså sikret de 5 point. Mens desværre, at Mikkel Christiansen i rød og Nikolaj Koppersen i blå, de kun får 1 point. Og det er jo så en sikker heatsejr her til Markus og Caroline i heat nummer 11. Heat nummer 12, der har vi i rød Tobias Andersen, i blå Lukas Andersen. Og der er det jo i den samme situation, som jeg før har omtalt, der er de også sikret 5 point. Der er ikke nogen konkurrenter, og det vil sige, at til uanset hvordan de vender og drejer sig, så vil de altså, hvis de kommer i mål, have erhvervet sig henholdsvis 5 for førsteplads, eller 3 for førstepladsen og 2 for andenpladsen. Det der med kørestilen, som jeg omtalte før, det har naturligvis meget at sige, fordi at det er klart, at når man kører sådan en lille PV, så er det jo vigtigt, at man ligesom udnytter den kraft, der ligger forbundet med at få mest muligt tryk på baghjulet. Og mens man kører rundt i et sving, der er det rent kørestilsmæssigt vigtigt, at sidde på midten af maskinen for at opretholde størst mulig balance. Og når så først man er kommet igennem et sving og kommer ud på det der lige stykke, så sætter man sig ud på bagskærmen for derved at skabe mest muligt tryk på, om jeg så om sige, baghjulet, og det giver så maksimal fremdrift. Det er bestemt noget, som jeg ved er til manøvre med de unge kører, at de sætter sig rigtigt på PV'eren, da det altså har væsentlig betydning for, om jeg så om sige, kørehastigheden. Men der skete ikke nogen ændringer her i heat nummer 12. Så har vi her heat nummer 13. Og der har vi i rød Benjamin Holm. Vi har i blå Agnes Nielsen, hvid Mikkel Christiansen og gul Nikolaj Koppersen. Og der er der jo også tale om, at de er temmelig spredt. Rød Benjamin Holm ligger på 4. pladsen. Blå Agnes Nielsen ligger på førstepladsen, og hvid Mikkel Christiansen ligger på tredjepladsen, og gul Nikolaj Koppersen ligger på andenpladsen. Så der er ligesom, hvad skal man sige, altså spredt, om jeg så må sige. Og det betyder, at blå Agnes Nielsen, der ligger på førstepladsen, hun får 3 point. Men de 3 point bliver udlignet på grund af, at hvid Mikkel Christiansen ligger på en tredje plads, og gul Nikolaj Koppersen ligger på en anden plads. Og de får henholdsvis 2 for anden pladsen og 1 point på tredje pladsen. Og det giver jo også 3 point, og det vil sige, at selvom Agnes hun henter 3 point på første pladsen, så får de 2 andre, hvid og gul, også 3 point. Sådan er det så finurligt indrettet. Det er jo lidt uretfærdigt, men det er jo præmisserne, når man kører den her form for parvis. Og det blev så således, som jeg sagde, altså blå Agnes Nielsen fik en heatsejr, og så anden og tredje pladsen til Mikkel og Nikolaj, og fjerde plads til Benjamin Holm. Og så startede heat nummer 14. Igen rød Thea Jørgensen, blå Justin Kapitän, og hvid Mads Pejhede, og gul Victor Speaker.
Og der er der igen tale om, at der er altså spreds placering, som det hedder. Altså i front, der har vi i rød Thea Jørgensen. Hun ligger på en anden plads på et tidspunkt. Og så har vi i blå Justin Capitan, der ligger på en tredje plads. Og så har vi i hvid Max Pejhede, der ligger på en første plads. Og gul Victor Speaker, han ligger på en fjerde plads. Og der er det altså lykkedes for Max Pejhede at komme forrest i feltet. Og det er klart. Det betyder så, at han indkasserer de tre point, og han placerer målstregen. Og så får Thea, hvis hun holder den placering på anden plads, så får hun 2 point, og hendes makker i blå, Justin Kappelsen, han får 3 point. Så de point, som Max Pejhede han får, de bliver udlignet af de point, som Thea og Justin får. Sådan kan det gå. Det er lidt uretfærdigt, men det er jo vilkårene. Og det blev så en sikker hitsejr her til Max Pejhede, anden plads, Thea Jørgensen, og tredje plads, Justin Capitan, og fjerde plads, Victor Speaker. Så har vi heat nummer 15. Der har vi rød Markus Kaxe, og blå Caroline Nørgaard. Og der er igen den samme situation, som jeg før har omtalt her, der indkasserer de, altså uden nogen form for diskussion, tilsammen 5 point. Og det er jo fordi, de kun er de to kører på banen. Jeg har kendt Caroline og Thea efterhånden i over 2 år, og jeg har filmet dem adskillige gange. Det har jeg også gjort med en hel masse af alle jer andre, som kører med i det her heat. Og også i det forrige heat, altså i gruppe 1, er der indtil flere, som Bender og jeg har filmet ved flere lejligheder. Og det vil vi jo nok blive ved med i den tid, vi fortsætter med at lave speedway-film, og I fortsætter med at køre speedway. Men der går jo nok ikke så lang tid, før nogen af jer rykker fra PV'eren og så op på en 85'er. Men det er jo for så vidt ligegyldigt, fordi så vil vi jo bare møde jer i den egenskab. Og glæden den er jo lige stor, om I nu kører PV'er, eller I kører 85'er. Jeg tror da nok, de største og ældste af jer, I glæder jer jo nok meget til at komme ud og køre PV'er. Det går, eller 85'er. Det går jo noget hurtigere, end det gør at køre PV'er. Men omvendt, så skal man sandelig også holde ved sådan en 85'er. For den trækker bare. Det var så afslutningen på heat nummer 15, og så kommer her heat nummer 16, og der har vi i rød Mikkel Christiansen. Vi har i blå Nikolaj Korpersen, i hvid Tobias Andersen, og i gul Lukas Andersen. Og der har vi igen et af de her heat, hvor der er altså virkelig tale om spredning, for så vidt angår hjelmfarverne. På førstepladsen, der ligger i hvid Tobias Andersen, og andenpladsen i blå, det er Nikolaj Korpersen, og tredjepladsen i rød, det er Mikkel Christiansen. Og fjerdepladsen, det er gul, Lukas Andersen. Og der er jo ikke nogen, der kan lave en såkaldt 5-1'er, med mindre naturligvis, at de laver nogle overhalinger. Men som det ser ud i øjeblikket, der er det hvid Tobias Andersen, der ligger på en fin førsteplads. Og så ligger Nikolaj Korpersen på, i blå på en anden plads, og Mikkel Christiansen i rød på en tredjeplads. Og det betyder, at de 3 point, som Tobias Andersen får, de bliver så udlignet af de point, som rød og blå indkører. Så der bliver altså pointlighed i det her felt. 3 point til begge sider. Mens Lukas Andersen i gul desværre ikke får nogen point. Og sådan endte heat nummer 16. Og så har vi heat nummer 17, rød Benjamin Holm, blå Agnes Nielsen, hvid Thea Jørgensen og gul Justin Capitan. Og der er jo et af de her situationer, hvor det igen er lykkedes for Thea Jørgensen i hvid og gul Justin Capitan at lægge sig på en 5-1'er. Og ja, det giver jo som bekendt de her før omtalte 5 point, mens der kun er 1 point til Benjamin og Agnes. Det er jo de barske vilkår. Og der er ikke nogen tvivl. Det bliver noget af en vanskelig opgave for både Benjamin og Agnes at gøre noget ved den placering, som Thea og Justin de har erhvervet sig.
De er jo på det nærmeste flyvende. Hold da op. Og det blev en rigtig fin hitsejr her til Thea og Justin. Og så kommer Benjamin og Agnes ind her. På henholdsvis 3. og 4. pladsen. Og så har vi her hit nummer 18. Der har vi rød Max Pejhede. Og blå Victor Spieker. Og hvid Markus Kaxe. Og gul Caroline Nørgaard. Og der sker det, at Victor Spieker i blå, han styrter heroppe i sidste sving. Det skete der. Men det er ikke et af den slags styrt, der medfører, at hele det bliver stoppet. Der skete som sådan ikke Victor Spieker noget alvorligt, og han trækker så hans BV ind på grønsværen, og så fortsætter hissen med at køre videre. Og det blev så her en sikker hissejr i rød til Max Pejhede, anden plads til Markus Kaxe og tredje plads til Caroline Nørgaard. Nu skal de lige komme endelig i mål. Men det er stadigvæk rød Max Pejhede, der ligger på en meget sikker førsteplads. Og så ligger i hvid Markus Kaxe på andenpladsen og gul Caroline Nørgaard på tredjepladsen. Og det er den stilling, der er gældende her, hvor kørende de kører i mål. Så har vi heat nummer 19. Der har vi i rød Tobias Andersen. Vi har i blå Lukas Andersen, hvid Thea Jørgensen og gul Justin Kapitan. Og der er igen lidt spredning over heatet. På førstepladsen har vi Thea Jørgensen. Anden plads, rød Tobias Andersen. Og han ligger fartruende nær på Thea. Og så ligger gul Justin Kapitan, han ligger på tredjepladsen. Og Lukas Andersen, han ligger på fjerdepladsen i blå. Men det er stadigvæk Thea i hvid, der har ro på førstepladsen. Og hun er skarpt forfulgt af Tobias Andersen. Og så gul Justin Kapitan, han ligger lige bag ved rød Tobias Andersen. Og kan på den måde overvære og overse, hvordan Tobias kører. Og det giver naturligvis Justin et fantastisk overblik at ligge der, hvor han er placeret. På den måde, der kan han jo ligesom kontrollere, hvad foregår der, og hvad der er udsigt til, at Tobias har forsøgt at indhente til, at ja, så kan Justin jo forsøge at afværge det. Men det lykkedes. For Thea at komme i mål som sikker heatvinder, anden plads Tobias Andersen og tredje plads Justin Kapitan og fjerde plads Lukas Andersen i blå. Og så har vi her heat nummer 20. Der har vi i hvid Benjamin Holm og gul Agnes Nielsen. Og der er det igen den sædvanlige historie, som jeg før har omtalt, nemlig at de er jo også sikret på en heatsejr her, som udløser 5 point. Og den placering, som de har her, den har de andre kører også haft. Så alle, der kører med i den her mats, de har hver prøvet at køre her, som de nu gør. Og på den måde få de der færdige, eller forfærdelige, dejlige point, som alle jo elsker at indkøre. Jeg har for øvrigt aldrig mødt Agnes, mig bekendt i alt fald, og jeg ved ikke engang, hvordan Agnes ser ud. Det er jeg faktisk spændt på en gang at finde ud af, fordi det betyder jo ret beset, at vi ikke kun har 5 bier, der kører speedway, men vi har jo rent faktisk 6, og det kunne jo være virkelig sjovt også at møde Agnes sammen med de andre 5 bier. Det vil bestemt være en spændende oplevelse, for det er noget så sejt at opleve bier køre speedway, og så er du jo, Agnes, medlem af Sydvestjysk Girl Power, bare lige for at du ved det. Det skal du bestemt ikke være ked af. Og så har vi 2 skilleheats. Jeg fik ikke filmet, der var det således, at kørende de kunne vælge, hvad for en bane de ville vælge at køre fra. Men det fik jeg desværre ikke filmet. Men jeg har altså som sagt kørende her i heat nummer 21. Og der er det rød Mikkel Christiansen på tredjepladsen. Og der er det hvid eller blå Nikolaj Kroppersen på fjerdepladsen. Og hvid Max Pejhede på førstepladsen og gul Victor Spieker på
andenpladsen indtil videre. Det er placeringen indtil videre. Men med den her placering, der er det igen i hvid Max Pejhede og Victor Speaker, der indkasserer de 5 point på den 5 meter, som de har fået etableret. Men der er jo en voldsom hastighedsforskel imellem Max, der ligger på førstepladsen, og så Victor på andenpladsen. Og så ligger Mikkel Christiansen og Nikolaj Korpersen på henholdsvis 3. og 4. pladsen i rød og blå hjelm. Men Max Pejhede, han er godt nok flyvende. Sikkert en hastighed, han har fået etableret. Og det er da bestemt noget af forspring, han har indkørt for sig selv. Prøv lige at se, hvor stor en afstand der er ned til de andre kører i feltet. Det var så en meget sikker heatsejr til Max Pejhede i heat nummer 21. Anden plads Victor Speaker, tredje plads Mikkel Christiansen og blå Nikolaj Korpersen på fjerdepladsen. Og så har vi her skilleheat nummer 22. Der har vi i rød Thea Jørgensen. Vi har i blå Markus Kaxe og i hvid Max Pejhede. Og der er der jo, som det kan ses, en vældig kamp imellem Thea og Max. Og lige her og lige nu, der er det faktisk Thea, der har måttet acceptere, at det er lykkedes for Markus at køre forbi. Og på den måde, undskyld, at det er Max, der er kørt forbi Thea, og på den måde, der bliver det så Max i hvid hjelm, der vinder heat nummer 22, og dermed også førstepladsen. Og så vinder Thea andenpladsen i rød, og Markus i blå kommer ind på tredjepladsen.
Det var så slut på gruppe 2. Og jeg vil gerne ønske jer alle sammen hjertelig tillykke med den fine sejr. Og så vil jeg også sige tak, fordi jeg må komme og filme jer. Jeg håber, at vi kan mødes på et andet tidspunkt. Med disse ord, der vil jeg ønske jer alle sammen og jeres forældre en rigtig god og fortsat sommer. Mange herlige hilsner fra Bente og Torkild Brunsbjerg i Skjern. I den her uge, vi er i, der skal vi ned at filme på Granly Speedway Arena i aften, onsdag den 15. maj. Og Store Bededag, der filmer vi i Brogst. Og lørdag, der filmer vi i Holsted. Og så holder vi godt nok fri om søndagen. Men bortset fra det, der kommer altså som sagt film fra Granly Speedway Arena i dag, og fra Brogst og fra Holsted. Men jeg lover ikke, at de bare lige kommer dumpende, og det betyder også, at den sidste film, den bliver ikke færdig før måske i morgen. Jeg skal forsøge på at lave den i morgen, men jeg vil ikke sidde her og udstede en guldrandet garanti. Kan I alle sammen have det godt? Hej hej!